Her har du en vaskemaskine med alle nødvendige hverdagsprogrammer. Maskinen er til en mellemstor familie. Den har den bedste energiklasse A++. Derudover så har den en trommel, som skåner dit tøj under vask, og den har koldfri motor, det vil sige mindre støj under selve vasken. Ser vi på fronten, så har den en god stor lueåbning, hvilket sikrer en let adgang. Øverst op har den et betjeningspanel, og det kommer vi tilbage til senere. Kigger vi ind i maskinen, så ser vi, at den har en kapacitet af 7 kilo, hvilket er svarende til 35 voksne våde t-shirts. Derudover så har den jo den her specielle tromle. En skånetrumle, det vil sige mindst mulig belastning under vask og bedste behandling af dit tøj. Simpelthen mindre slitage af tøjet under vask. Derudover så har maskinen det, der hedder OptiSense. OptiSense det er en optimering af vaskeprogram efter tøjmængden, du putter i. Den tilpasser simpelthen energiforbrug, vand og tid, så du får bedst muligt resultat, hver gang du vasker. Maskinen her har som sagt bedste energiklasse, hvilket er A. Derudover så har den en koldfri motor med 10 års motorgaranti. Koldfri motor, det vil sige, at der er mindre slitage på produktet, og den er meget mere støjsvag. Maskinen har simpelthen 49 dB under vask, og det er meget lavt for en vaskemaskine. Og derudover så er der mindre slitage og mindre vibration. Maskinen har alle traditionelle programmer, og det er både tekstet og med piktogram, så alle i familien kan gå til og, og sætte vaskemaskinen. For eksempel så er der et 20 minutters program, der er et ekstra stille program, og derudover er der en del genvejstaster. Hvis du er i tvivl om noget, så skal du bare gå til manualen og læse den, der står alt beskrevet. Maskinen overholder standardmålen for en helt almindelig vaskemaskine. Dog skal du være opmærksom på, at den her den er øh, knap så dyb som øh, den gængse vaskemaskine. Derfor, hvis det er sådan, du skal have en tørretumbler ovenpå, eller den lige skal passe ind et sted hjemme ved dig, så lige husk at tjekke i manualen, hvad der står der. Har du nogle spørgsmål til maskinen, så er du velkommen til at kontakte os.